Så der er en lille statusrapport her på Manhattan. Det er en torsdag, der er 28 grader. Vi er på vej smut op i Empire State. Vi skal nyde den gode udsigt og tage et par billeder. Og der er gang i byen her hele tiden. Kan man se? Altid. En dejlig sommerdag, ja, sommeraften nu her. Selvom jeg her i nat, da vi kom til ikke 1:30-2, så var der jo fuld af mennesker og masser af biler om natten. Det er rigtigt, hvad de siger. Byen sover aldrig. Så cool.